Ja, og formålet med dette forsøg er at lave en blanding mellem jernnitrat og natriumtiocyanat og lave forskellige indgreb i reaktionen og derefter se og forklare, hvad der sker med ligevægten. Først har vi hældt blandingen op i disse 6 brønde, og i den første har vi tilsat jernnitrat, og nummer 2 der har vi tilføjet fast natriumsulfid, og i nummer 3 der har vi tilføjet fast natriumtiocyanat. I 4'eren har vi tilsat sølvnitrat, og så har vi en fejlkilde her. Og i den sidste, der kan man se den oprindelige blanding, farven af den. Og så derudover, der har vi tilsat 1 ml vand, og så en dråbe natriumtiocyanat. Og her, der har vi tilsat en blanding mellem en dråbe natriumtiocyanat og en dråbe sølvnitrat. Og så har vi i de 2 brønde her, der har vi tilføjet et farvestof, og så i den ene brønd har vi yderligere tilsat 0,25 ml vand. Og så har vi til sidst heroppe tilføjet den oprindelige blanding, og så se hvad der sker, hvis vi har puttet noget vand i blandingen. Og så udover det, der har vi hældt den oprindelige blanding af jernnitrat og natriumtiocyanat i 3 Eppendorf-rør, hvor den ene sænkes i varmt vand, og en anden sænkes i koldt vand. Ja, og her der tager jeg så udgangspunkt i brønd nummer 2, hvor vi har tilsat natriumsulfid til blandingen mellem jernnitrat og natriumtiocyanat. Her er der sket et farveskifte til en lysere gul, og samtidig er der så også sket en ændring i ligevægten. Og det sker, fordi ligevægtskonstanten er lige med y, og derved der sker en forskydning af ligevægten, hvis et stof tilsættes. Forskydningen vil foregå i den retning, som det tilsatte stof forbruges, og hvis man fjerner stof, vil der igen ske en forskydning i ligevægten, men denne gang vil den ske i den retning, hvor stoffet dannes igen. Ligevægtskonstanten er en konstant, og den kan ikke ændres. Det kan y dog. Og hvis y ændres, vil ligevægtskonstanten enten være højere end y eller lavere end y. Og der er først ligevægt, når y er lige med ligevægtskonstanten. I dette tilfælde er det reaktanterne, der bliver større, og reaktionsbølgen, som ses her, bliver derfor mindre. Her der tager jeg udgangspunkt i den første brønd, hvor vi har tilsat jernnitrat til blandingen. Der er så sket en rigtig hurtig reaktion, da vi puttede dråben i, og den blev mørkere rød, som det kan ses ved forskellen herfra dertil. Og der er samtidig sket et skift i ligevægten, og så ifølge Le Chatelier-princip, som siger, at ydre indgreb i et system i ligevægt fremkalder en forskydning, der formindsker virkningen af indgrebet. Det betyder, at der her er blevet tilføjet et stof, som forskyder ligningen, og naturen prøver derfor at gendanne ligevægten. Og i Le Chateliers princip indgår det samtidig, at ligevægten afhænger af temperaturen. Først sænkede vi et af Eppendorf-rørene med blanding af jernnitrat og natriumtiocyanat ned i kogende vand, hvor der skete en minimal farveændring, som kan ses her på billedet. Den er blevet en mat rød, den er blevet mørkere rød, hedder det. Og der er så samtidig sket en eksoterm reaktion på højre siden af ligevægtskonstanten, hvor naturen går ind og gendanner ligevægt, så der sker en endoterm forskydning på venstre siden. Det samme gjorde vi ved at sænke Eppendorf-røret ned i iskoldt vand, og der skete igen en farveændring, men denne gang
en gul, altså farven blev lysere. Denne gang skete en endoterm reaktion på højresiden, hvor naturen går ind og gendanner ligevægt, så der sker en eksoterm forskydning på venstresiden. Og så vil jeg forklare denne fortynding, der skete her, da vi puttede vand i den oprindelige blanding. Så for hver dråbe vi ligesom hældte i blandingen, så blev den lysere. Og det der sker, det er, at blandingen bliver fortyndet, og det sker, da stoffet der bliver tilsat af vand, og det vil give et indgreb i ligevægten. Ligevægten forskydes derfor mod venstre, da blandingen fortyndes, og produktet bliver derfor mindre.